Med barokken bliver en række nye motiver etableret fast i kunsten. Tidligere var det kun bibelske motiver, såkaldte historiemotiver, der var i højsædet. Nu kommer stillebemaleriet, landskabsmaleriet, søstykker, ildebrandsmotivet osv. osv. En række specialiseringer inden for motivverdenen, og de bliver selvstændige motiver med barokken. Her står vi med et kohoved. Det har været en tur på slagtebænken. Det er flået. Og den italienske kunstner Felice Boselli har malet et højlys her og et højlys her pastost, altså tykt, sådan at lyset fanger malingen og lader hele maleriet stå og vibrere med det her lys.